Shorty, vi ses til andet semester. Jeg laver min lektie. Bilerne banger, piger giver mig energi. Spørger hver en hater, hver en enemy. Hoppe i en kub, kører lige forbi. Shorty, hun er spurgt som en selleri. Jeg trækker svær ud af sten, piger går i krig. Hun fortæller det, hun drømmer om, piger det kan jeg lide. Så lad være at tænke på, om jeg lægger hånden ned i min. Vi er på et andet niveau. Shorty, se hvor vi står. Hvor er de henne? Jeg ved de vil snakke, men se hvor de står.